Hej alle sammen, Cupcake her. Jeg lige lave en tutorial over, hvordan man downloader mods på min server. Man skriver mod udråbstegn og så mods ind i chatten. Så kommer Nightbot op med et link. Og det kopierer man ind i sin webbrowser. Så skulle den der side gerne komme frem. Så trykker man på den gule mappe her, hvor der står download all active mods. Trykker gem fil og trykker OK. Der har jeg allerede gjort. Jeg har så min modspack her øverst oppe her. Den fylder cirka 1 GB. Så trykker jeg på den. Og så kommer alle modsene frem her. De ligger hen i den store fil, der jeg har hentet. Alle de små filer skal over i en mappe her. Vi laver en ny mappe på skrivebordet. Vi kalder den mods. Og så trykker man, der åbner modsmappen der, og så trykker man Ctrl A herovre på filen, man lige hentet. Holder venstre mus-tast ned, og så trækker man det over i den tomme mappe. Når man gør det, så kan man godt lukke det her. Og så smider man ud i sit Farming Sim 2005 bibliotek, det er inde på dokumenter, My Games. Farming Sim, den er der. Der ligger allerede en mods folder herinde. Så tager man den mods folder, man havde, den man lige har downloadet, og smider den. Så den er herinde. Når det er gjort, så kan man lukke. Og så er man faktisk klar til at joine op på serveren. Der er ikke så meget i det. Håber det hjælper lidt, og hvis der er nogle spørgsmål, så spørg I bare i chatten. Vi ses. Hej.